nummer 12. Vi vil passe nummer 67. Tillykke. Thank you.
tillykke. Thank you.
Thank you.
50 bliver 1. For tabt.
anche il fatto che è diventato il testo massimo, cosa ho fatto? Sono due altre cose massime, quindi sono andato a fare il mio lavoro. E quindi ho sentito anche il testo massimo, che si chiama, thank you.
Det sagde jeg godt. Thank you.
82 bliver hits med sekund. Er det nogen tænker, eller hvad? Er det klubt, eller hvad?
Thank you.
forkert vej. Men kom op. Ej, mand, jeg har ikke stille med at holde hovedet. Ulle har fået taget. Thank you.
Thank you.
Skal jeg tage hende? Nu skal vi have den ind, og så betyder det gerne, at det er bedst i marsen. Og nu skal I høre bedst i marsen fra denne her udstilling. Fra sidste udstilling skal med bedst i show. Alle bedste babyer, der er valpe og veteraner fra vores udstilling, går videre til bedst i show på Præsens udstilling, som starter, og hvor jeg kan gå over det. Det gør jeg i min bog, så ved I lige det.
Hey, hey, hey. Thank you.
Vi er i nævnfældes
vi nu havde til, og det er mønnerne, som sagt, der er blevet sidst. Det næste, det er spidshundene, og det er en samvild her. Spidshundene hører til at blive den gruppe, der er blevet fedt.
Farvel og tak til Lavrum og Trima og Islands Forbund, der er taget ned. Farvel og tak til Pili. Farvel og tak til Stadtsjøen Udtager og til Bortager og til Borsvaret. Kæmpe bliver taget ud, og så vil jeg sagt farvel og tak til Fjernsæt. Så har vi lidt. Der har vi to repræsentanter. Det er Australian Timber, og det er Australian Timber. Så har vi fra Kolonini, fra Politikundskyld. Der har vi Wimbledon, som netop bliver præsenteret her. Og så har vi fra Kolonini 15, Islandske Forbund. Thank you.
Vi skal få se.
der findes flere. Det var det, som var det sommer. Vi kan give næste gang på. Og tak til jer andre og tillykke med jeres resultat, som blev til rasen på en af de udstillinger, der har været det. Kan du have det rigtig godt? Og tak for i dag. Det er en italienske møde. Det er altså fra det, der hedder Rolensi. Vi har den italienske mønne taget ud, og nu er vi
Svende Sjælland og Kuhlin til Løberhængen til Løbjærs resultat som bedst i rasen. Så er det fire tilbage. Thank you.